Godmorgen. Godmorgen. Klokken er 2:30 om natten. Mig og Philip tog vi delineme klar til at komme ud og fiske nu. Jeg er ude og investere i den grimmeste fiskehat. Philip har fundet en anden gammel fiskehat. Philip han vandt sidste år med at have den grimmeste fiskehat. Men jeg tror, jeg går med den i år. Jeg er ude og investere her. Jeg skal lige kigge, om jeg har. Sådan. Jeg er ude og investere i en ny grim fiskehat. Jeg tror, jeg vinder i år, fordi at... Du kan gøre sådan her. Ja, min den er sgu 16 i år, så det kan være, at det er mig, der fanger en fisk. Så vi ryger afsted nu. Som sagt, så er klokken 2:30 om natten. Vi er lige vågnet. Vi skal lige have en kop kaffe her. Jeg har lige bundet en te. Skal vi lige bundet en te? Jeg skal lige have en kaffe mere. Så ryger vi det med afsted. Så skal vi til... Hvor fanden er det, vi gør? Vi skal ud og fange en kæmpe fisk. Vi har ikke fanget en skid de sidste 3 gange, vi er ude at fiske, så nu er det... Nej, det var 2 gange. Det her er det 3. gang. Men vi har været ude i fanget noget. Hvornår? Den første gang, vi var afsted, og fangede vi noget. Ja. Og nummer 2 gange fangede vi ikke en skid. En hel dag brugte vi. Men så det var heller ikke en catfisk. Nej, men den her gang, lykkens gang, 3. gang, der ryger jeg altså en kæmpe fisk med hjem. Måske 2. En sandart eller en catfish. Sandart. En hvad for en? En sandart. En sandart, okay. En sandart. Jeg ved ikke, hvad det er. Vi prøver i hvert fald. Skal vi lige have spændt båden på efter passaten. Så ryger vi det med afsted. Det bliver fedt. Vi får lige en status, når vi har fanget den kæmpeste fisk. Ej. Godmorgen. Det bliver sgu trækket. Det bliver passaten. Og båd. Ham der hundvalpen skal vi ikke have med. Men den bitte lort her skal vi have med. Det bliver sindssygt. Ses for fanden. Wow. Jo, vi har fanget den første fisk. Jeg tog den op. Philip han tog den sgu. En sandart. Den er sandart. Sandart. Jeg kan ikke sige det. Igor han ordner den lige. En god størrelse. Bare lige 2 minutter. God spisefisk. Den har slugt helt lortet. Kom så en lille svin. Sådan der. Pui pouco espinho. Ja. Maš riba. Tako ostrožnie, bo on skače. Hold den. Počakaj Hile. Nu ryger vi sgu i sivende. Dobra, okay. Ned med dig, lille svin. Så har Chris fandme fanget en fisk. Så var den der. På Det er en sandart. en hvad? En sandart. Sandart. Vi bruger 2 minutter efter. Yes. En hvad for en? Bolling. En ordentlig basse. Det er en karpe-ting. Wow. Sindssygt. Den har jeg aldrig fanget før. En basse. Vi smasker den lige. Vi tæsker den lige. Nu er du glad, Chris, eller hvad? Så. Sindssygt, og kæft, den er flot. Ja. En ordentlig basse. Og kæft, den er fin. Nå, så har vi fanget 3 forskellige slags fisk i dag. Ja. En sandart, en catfish. En boil. Bolin. Bolling. Det er altså en fin fiskestang, det her med tæller på her, og sådan i kulfiber. En lille fed en. Farvet snøre.
Fisk. De er lige vandskudt. Så fik han lige en fisk mere. Så Jeg fangede den selv. Han fangede den helt selv. For De andre gange var jo på Jardik, og så trækkede jeg den ind. Den her gang, der trækkede jeg den helt selv ind. Og først så fangede han den. Så var den der. Så gav han mig fiskestang, den er hoppet af. Så siger nej, den er kraftig, den er stadig. Så han fik den. Godt, Philip. Nu har Chris og Bassen fået en ordentlig basse. En kæmpe basse. Bare på sådan en der. Kæmpe fin og kæmpe stor. Et ordentligt svin. Ja. Et ordentligt en. Så har vi kraftedeme med bid igen. En stor basse. Kan så Philip jo. Det er nummer 6 fisk. Det er nummer 6. Er den der? Er der en? Jo. Eller er det en pind? Nej, det er det. Er der en fisk? Ja. Basse, er der en fisk? Op med stangen, op med stangen. Am uși amortizovat. Așa că o može. Hvad er det? Nej, det er en pind. Det er en pind. For satan, det er bare en pind. Nå, vi troede lige, så var det bare en pind. Desværre, Philip. Det var bare en pind.